Det er en film. Det er en film. Viva España. Ja. Vi har drukket lidt inden. Eller de har. Ikke? Så er vi på vej nu. Hvorhen da? Torremolinos, eller helt Torremolinos? Ja, Torremolinos. Ja. Glæder vi os. Det går ikke. Det er en rulletrappe. Ej, hvor smart. Eller ikke at gå. Det er smart. Så, Malaga. Det er video. It's the video. Så, vi venter på bus, som er kommet lidt forsinket. Nej, vi er landet for tidligt. Nå ja, det er vores skyld. Det er vores skyld. Der er jo den afgø. Hvad synes du om det? Maden smagte, en varm mad smagte godt. Ja. Og desserten også. Ja. Men der er ikke øl. Der er ikke øl. Hva? Nej. Der er ikke øl. Vi er væk. Hvor er vi henne da? Ja, hvor er vi henne? Ja, vi kan faktisk ikke huske. Markedet, ikke? Ja. San Miguel. San Miguel. Skal vi tage en selfie? Det er ikke en selfie. Det er ikke en Det er selfie. julselfie. Stranden den vej. Så hotelindgang der. Jeg filmer. Tog du et billede af mig? Ja. Når jeg filmer dig? Ja, vi aner ikke, hvor vi skal sidde her. Nej. Så der, hvor vi har siddet de sidste andre nætter og måltider? Nej. Nej. Den tror jeg godt skal. Wow. Jamen, skal vi op og vælge noget mad da? Ja. Så kom. Nå. Så kom mig og Mille, hun vil gerne vise jer maden. Nu skal I bare se, der er spansk aften. Der sidder en mand dernede, der ligner Danny DeVito.
må ikke filme. Han ikke hedder Danny DeVito, han der. Katten! Det er Miguel. Nøj, den er sød. Nå, det var bare lige det. Skal vi nu hente mad? Følg med. Man skulle næsten tro, vi var i Spanien. Mille. Der er nogen, der har sagt, España the movie, har de sagt til os. What? But it's the country. Så er det morgentur ned til stranden, Åbenbart. ned til butikkerne. Åbenbart. Hvorfor det? Men der er katte dernede, så det er okay. Ja. Mille er ikke så glad for, at vi skal derned igen. Ja, damer dernede. Fluesmækkeren. Ja, det ligner den, så. Mille, stop. Du skal huske at kigge på skiltningen. Du må ikke komme længere. Ja. No dogs. No dogs. No. We can't bring Mille any further. No. Skal vi så vende den om, så vi alle sammen kan være på? Vi er lige gået 2 minutter væk fra vores hotel, og nu er vi her. Så er det ikke engang liv. Ja, lad os da gøre det. Jeg synes højere. There's nothing colder than your shoulder when you're dragging me along like you do. And then you switch up with no warning and you kiss me like you want it. How rude. But I kinda like it anyways. I don't mind if this is gonna take a million days. I know you'll come around to me eventually. If you sit back, relax, enjoy my company. Once you know what my love's gonna feel like, nothing else will feel right. You can feel like moonbeam ice cream, taking off your blue jeans, dancing at the movies, 'cause it feels so mystical, magical, oh baby. 'Cause once you know my love is so mystical, magical, oh baby. 'Cause once you know my little heart to get, baby, I wanna give you the world. Not saying you gotta chase me, but I wouldn't mind it if you give me just a little bit of something we can work it with. But all you do is push me out. But I like it anyways, 'cause I think I'm getting closer to you every day. I know you'll come around to me eventually. Just sit back, relax, enjoy my company. Oh baby, trust me, once you know what my love's gonna feel like, nothing else will feel right. You can feel like moonbeam ice cream, taking off your blue jeans, dancing at the movies, 'cause it feels so mystical, magical, oh baby. 'Cause once you know my love is so mystical, magical, oh baby. 'Cause once you know mystical, magical, oh baby. It's mystical, magical. Movie star. I am. I'm hot. What is your name? James what? James Bond. Oh my God, that is him. That's me. I thought so. Yes. And what is your name, Mrs.? Anna?
Montana. Alabama. Alabama. Lille. Så hun kommer... Den ser ren ud. Ja, men det... Altså, hvis du skal gøre det der, så skal du det mindste købe en spritdunk. Den spiller. Okay. Jeg er lige optaget. Lige der er noget, der har en fiskestang. Nå ja. Eller på båden. Nå ja, selvfølgelig. Så vil de have fiskene. Ja. Hvad så? Ja, jeg filmer. Ja. Er det dejligt? Det er dejligt. Det er dejligt, bedstefar. Jeg det er kan dejligt. ikke svømme. Ho, ho, ho. Det kan ikke jeg heller. Gør filmer. Jeg også filmer. Jeg tager en film. Eller film. Der er mange forskellige valgmuligheder. Torben gør også med. Ingen af delene. We don't talk about Bruno. Hvor mange point giver du den lyserøde skum? 8. 8? Nå, det var da bedre end i går. Får vi kagen? Syv. Ikke lige så god, ja. Og se sammen. Ja, det ligner faktisk noget risengrød eller andet. Ja. Nå, hvad giver du? 0? Over and out. Det er den. Ja. Du er så fin. Kun med Eller den film. hånd. Film. Jeg filmer også. Du er fin. Du er fin. Hvad sker der nu? Jeg tror, den skider. Du er så fin. Jeg tror, far han er ved at være træt af dig. Den er altså en nusekat. Ja. Nej, kom med den. Okay. Skal vi Den gå kommer nu? altså løbende hen til mig. Jeg går ned til far nu. Moin. En bekymret far. Hvad? En smuk strand. Ja. Det er det. Meget smukt. Blomst. Senior. Only $1. Det eneste jeg bad om, det var at se Pablo, og jeg har set ham nu. Ja, så kan jeg godt gå hjem. Så går vi hjem. Ja. Jeg tror Pablo er en hund. Ja. Far, synes du ikke, Anna hun ligner en prinsesse? Hvorfor kigger du væk? Nej. Far vil ikke være en prinsesse. Nej. Nu er far sur. Cut. Der er vores værelse. Her er fars værelse. Og det er på 4. etage af denne bygning. Og lige dernede, der er stranden. Så er det kun 2 minutters gåtur, far, så er vi ved stranden. Hvad siger du til det der? Det er til at overkomme. Nå, det var da godt. Ja. Har du solcreme på hovedet? Nej. Ej, far. Goddag. Good morning. Morgen. Good morning. Nu er du væk. Det er fader. Okay. Hvad har du egentlig at sige til dit forsvar? Hvad er det, jeg skal forsvare? Det ved du udmærket godt. Det er sidste dag. Vi tager hjem snart.
Så jeg fortjener de 5 croissanter, jeg skal spise til morgen. Jeg skal have 7 barn chokolade. Bare chokolade? Nej, bare chokolade. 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 Far. Hej Johansen. Jeg tror, han er gået i baj. Far. Far. Hej. Han har rigtig gjort sig trætte med en pude. Og sin iPad. Og sin iPad. Og faktisk, så har vores værelse havudsigt. Ja. Hvis du lige vil flytte dig. Undskyld. Se, der kan man se hav. Så det er altså Det havudsigt. betalte vi også kun 1000 kroner for, så det er jo meget billigt. Ja. Ja. Yes. Så. Hej hej. Jeg gider ikke gå længere. Jeg har ikke nogen bukser på mig. On the road again.